Kambodja har gennem de senere år oplevet en bølge af tvangsudsættelser af ofte fattige beboere, der har slået sig ned og i årevis levet på grunde og på land, som er værdifuldt og derfor interessant for mange entreprenører og investeringsselskaber at overtage. Det har ført til mange protester og demonstrationer, noget der ellers er sjældent i Kambodja, men som ikke har haft en stor effekt på myndighedernes indstilling til udsættelserne. Det fortæller Henrik Kjeldberg i det her indslag fra Kambodja. Vi befinder os på landet, cirka 20 km fra hovedstaden Phnom Penh i Kambodja. Og efter at have kørt gennem veje, der stort set blot er grus og sten, og som må være et mareridt at komme igennem i regntiden, når vi endelig frem til en lille nyopført bebyggelse kaldet Damnak Trayong. Her bor der familier, der oprindeligt boede i Phnom Penh i området Dei Krai Hom, men som i januar 2009 solgte deres grunde til et privat firma, og som blev genhuset i den lille nyopførte by, vi netop er kommet ind i. Men hvordan nogen kan få et liv op at stå her, synes jeg måtte være svært. Her er ganske enkelt ikke andet end nogle etagebygninger i cement, et halvtomt marked og nogle få butikker. Men ifølge beboerrepræsentanten Kim Yang er det faktisk et helt fint sted, de har fået. Han fortæller, at folk kan arbejde på fabrikken, som 7NG ejer, og som i parentes bemærket for øvrigt er det firma, der købte grundene, de ejede i Phnom Penh. Og der er både en sundhedsklinik, en skole og et gymnasium. Det eneste minus, det er, at der er problemer med vandforsyningen, mener han. Problemet er dog snarere, at det er en så tyk en løgnhistorie, er ved at binde os på ærmet, at min tolk og jeg kommer til at smile skævt til hinanden. Det er for det første tydeligt, at det er et hul i jorden, vi er kommet til, hvor der er bygget 5 betonklodser på 5 etager hver, og vi ved, at den sundhedsklinik, han omtaler, er en mobilklinik, der kommer en gang om ugen, takket være en lokal NGO. Og den eneste skole, der er i nærheden, er en grundskole med ca. 100 elever i hver klasse. I bund og grund er altså ikke noget at smile af, men det er et godt eksempel på, hvordan man åbenlyst og lemfældigt kan omgås sandheden i Kambodja, specielt når det handler om konfiskering af land, tilhørende landets fattige på både land og i by. Sandheden om Damnak Trayong er derfor nok snarere, at de 1465 familier blev tvunget til at acceptere nogle meget dårlige aftaler, blandt andet at lade sig spise af med alt fra $700 til $10.000 for land, der er mellem $5.000 og $8.000 værd per kvadratmeter, hvor de ca. 400 familier, der ikke ville acceptere det, blev smidt ud med vold. Den såkaldte beboerrepræsentant er tydeligvis mere firmaets mand, og højst sandsynligt en af dem, der har været med til at sælge grundene i Phnom Penh til firmaet 7NG, takket være en lov fra 2006, der gav beboerne ejerskab over deres huse og grunde. Men som flere rapporter indikerer, så har det ikke været med alle familiernes gode vilje. En af de NGO, der forsøger at støtte de tvangsflyttede beboere, er Licado, der har arbejdet i Damnak Trayong lige siden at beboerne blev flyttet dertil. Nala Pilosh, formand for Licado, mener, at der er betydeligt flere problemer end blot vandforsyningen. There is no electricity from the city except if you pay. The only employment is 7NG factory, and that is very exclusive. And there is no other work. If you want work, then you will have to pay about $4 for you to go from Damnak Trayong to Phnom Penh back again to Damnak Trayong. So I think our experience, having worked there for over a year, our conclusion is very, very different from what this person told you. Desværre er historien om Damnak Trayong langt fra den eneste af slagsen. I de 13 provinser, som Licado arbejder i, er mere end 250.000 mennesker blevet berørt af konfiskeringen af land, mens det i hovedstaden Phnom Penh er 10% eller omkring 133.000 mennesker, der er blevet sat ud af deres hjem siden 1990. Ifølge Amnesty International er yderligere 150.000 truet med udsættelse, og i Licado kan man bekræfte, at det som regel sker på trods af beboernes gode vilje. What we have observed dealing with urban evictions and rural eviction is that the motivation is often financial, and the laws protecting possessory rights or land rights is often discarded or manipulated. And this is usually done by individuals with strong contacts with the government,
It's also done by companies with good contacts and close contacts with the government. Det er altså personer og firmaer med tætte kontakter til regeringen, som står bag disse tvangsudsættelser, mener Natalie fra Liccardo. Og der er der også flere eksempler på, at regeringsrepræsentanter forsvarer udsættelserne. Blandt andet at det er for at gavne udviklingen og udrydde fattigdommen, som viceguvernøren fra Phnom Penh, Man Chong, har udtalt. Problemet er blot, at mange af de overtagede områder og grunde stadig ligger ubebygget hen. Nogle har ligget brak i flere år allerede. Enhver kritik bliver også modsvaret af regeringsrepræsentanter. Da FN's særlige udsending for Housing Rights, Milon Kotari, påpegede problemer ved, at rige og indflydelsesrige personer og grupper kunne opkøbe så meget land på så kort tid, var det selve premierminister Hun Sen, der var ude at tage til genmæle, blandt andet ved at beskylde Kotari for at sige, hvad han gjorde for pengenes skyld, og han havde kaldt kambodjanerne for 20-knægte. Sådan er de fleste kritikere blevet mødt med modkritikker. I 2008 fastholdt nationens udenrigsminister, at der ikke foregik tvangsudsættelser eller ulovlige overtagelser af land i Kambodja. Måske udenrigsministeren har glemt, at det ikke er som i 79, da han sammen med de fleste regeringsmedlemmer kom til magten efter at have sparket Khmer Rouge på porten. NGO'er som Liccardo har nemlig modsat den periode i landets historie, dokumenteret med både video, fotos og vidnesrapporter, hvordan militæret og politiet ofte er blevet brugt til med magt at sætte folk, ikke bare på gaden, men ofte af på en pløremark mindst 20 km væk fra både vand, skoler, marked, læger osv. Ligesom der er mindst 43 personer, der i løbet af 2009 er blevet tilbageholdt i længere perioder og endda fængslet under anklage for diverse ting, oftest at have ødelagt andres ejendomme eller opfordret til social uro. Så selvom Kambodja har mange andre problemer at slås med, så har de mange tvangsudsættelser og tvangsflytninger fået flere til at huske tilbage på en af landets mørkeste perioder. It's the first time I hear in Phnom Penh and the provinces that this time is like the Khmer Rouge. You know, we're not valued, we're treated like garbage, we're beaten, we're charged, we're convicted, we're imprisoned, like we don't exist. We're nobody. We're just disposed of. And I didn't hear this before 2007. Det var Henrik Kjeldberg, der mødte Natalie Pilots fra NGO'en Liccardo i Phnom Penh.